MDF-kanter. Det er virkelig noget, der kan splitte vandene i forhold til, hvordan vi får dem flotte og glatte. Nogle mener, man skal male med lim, inden man maler med sin træmaling. Jeg plejer bare at grunde og male det. Men i den her video, der har vi tænkt os at teste, hvordan får vi de flotteste kanter på vores MDF-plader, når vi gerne vil male dem. Her har vi en malet MDF-kant, og hvis man bare maler MDF'en uden noget forarbejde, så vil MDF'en suge malingen, fibrene vil rejse sig, og den vil blive meget ro. Det er ikke det resultat, vi går efter. Det vi plejer at gøre, er at slibe pladen først, så den bliver glat og blød. Så mætter vi den med enten spærre eller hæftegrunder, indtil den ikke længere suger. Og når det er så tørt, så får den træmaling. Så er der dem, der mener, at man bør male sine kanter med lim først. Og det er det, vi skal teste nu. Tanken er, at limen forsejler overfladen, så den ikke kan suge og derfor ikke blive ro. Prøv at se, nu er limen tør. Man kan slet ikke se den. Men man kan mærke, at den er meget ro her. De er lige roe faktisk. Vi sliber det lige og ser, om det så ikke bliver bedre. Så giver vi det hele første lag træmaling med en rulle. Når det er tørt, så mellemsliber vi. Og så giver vi andet og sidste lag træmaling med en pensel. Og nu er det blevet tid til at vurdere resultatet, for malingen er tør. Jeg synes faktisk, der er en tydelig forskel. Den med lim er både mere ro, og malingen dækker også dårligere. Hvorimod den med grunder, der dækker malingen fuldstændig, og den er også helt glat. Har I et forslag til noget, vi kan teste i næste video, så siger til. Ellers håber jeg bare, at den her video har været med til at gøre jeres byggeprojekter endnu bedre.